Han har det ikke så godt, han. Der er en sød pige derovre, der vasker hår derovre. Nej, færdig. Hun er sgu sød, Pandy. Ja. Så er du hende. Ja, jeg kan se det. Det var nice. Jeg er helt flad lige nu, mand. Jeg er helt død. Det var bare lige hovedet, det der. Ja. Skal den anden hoved også lige have? Bun cha Hanoi. Jeg tror godt, at Thomas kan spise den. Jeg tror også. Det er ret simpelt. Det skal være en overraskelse. Bare sådan noget mærkeligt ned igen. Nudler og salat. Nudler, det er jo det. Bare væk i det samme. Hvidløg. Så er vi jo i den rette retning, når der er hvidløg også. Skal du have en cola og en Pepsi, Daniel? Ja. Pepsi vil helst, hvis du også skal drikke. Bare lov med Pepsi. Kom, lige der. Det er tæt. Kom det i isterningen, så bliver det koldt. Hvor der isterning? Det kommer. Du vil kende den her, så jeg er alt det, det skal bare. Det er lige, når man lige får brug for den. Også da i går, jeg sagde, at der var sådan en, der klædte sig ud som en gris. Jeg sagde, det fra, det fra Monkey King film. Nej, det er ikke Monkey King, det der. Monkey King, han er ab, det er ikke gris. Det er kulderød og hvad er det andet der? Så døber man det her der i, og så er der kode her, som man kan dele af. Hvor fanden de deler? Hvad hedder det, det her måltid? Bunjia. Bunjia. Det er en suppe. Og chili bare. Ja, her i. Det er en suppe. Ja, det er sådan en suppe. Så skal jeg lige have hvidløg her. Det er en kraftig suppe. Er det her fiskesovs? Nej. Det er ikke nødvendigt. Der er smag nok i den der. Man kan da købe det hele, ikke også? Kender du nogle af de her? Det er dejligt med fedt på det kød der. Det er bare fordi de er kæde ved. Jeg vil gerne drikke fra vandhanen eller noget. Det er sikkert med teser der, hvis det er kogt op. Jeg tror bare, de havde sådan en flaske der. Du kan da ikke vide, om de hælder det op fra vand her. Du dypper der, og så direkte i munden. Det ikke rigtigt, der er ikke. Det gør jeg. Nå. Sådan her. Nu gør jeg noget forkert igen. Sådan her. Du dypper det her, og så i munden. Der er ikke noget, der er forkert, men der er bare en måde, der er bedre. Kødet er lækker. Det er mega lækker. Jeg kan jo godt spise det her, det er rigtig godt. Frikadel. Ja, det er frikadel. Er det mør kød? Ja, mega. Mega mør. Jeg kan fandme ikke finde ud af det her. Jeg har også lige stået op, jo. Hej, ja. Hvor er det kød? Hvor er det kød, da? Ja, den er godt. Det er lidt ligesom frøjt. Vil du have den? Nej, jeg har godt spist det. Jeg tager rigtig meget sol. Ja, det kunne jeg sagtens spise hver dag. Ja. Jeg sagde også, det er nemt at spise det her. Smagen er mega god. Gode frikadeller. Der skal også have været noget stik tofu også sammen med det her. Nu er jeg glad for bønner, så kan jeg også lide tofu. Jo. Tofu, det smager ikke særlig meget. Det smager ikke af noget. Det er mere sovsen, når du drypper i det der. I Vietnam, man siger, at hvis man spiser for meget tofu, så skumper den der. Munke, de plejer at spise. De spiser vegetar, så de spiser det næsten i hver eneste måltid. Det var, de tænker heller ikke over sådan noget, så det, så vi driller det sådan lidt. Der stod bare, at man måtte ikke have ligesom vild sex, eller hvad det hedder. Man måtte slet ikke have sex. Jamen, det stod bare ikke, man ikke måtte. Men det er ikke engang. Nej, dem sauer. Har du hele tiden af døren? Ja. Hele tiden af døren. 260 det er 4. Når man ikke er smart på, så skal man selvfølgelig bare få noget. 12. 260. Nå, det er også med sodavand. 80 kroner for 4 personer. Det er jo bare bedre end dig. Med sodavand.
Vi har afleveret vores scooter. Bare kør op og aflever, så venter vi her. Skal vi videre? Ja, vi skal ned og... Vi går ned og finde en barber. Ja. Det er op, og så i den her lille hus, når du ser sådan en lille bygning, så drejer du op. Så kender du. Jeg kører bare med dig. Så venter I bare et sted. Så går jeg ned her igen. Det er klart, vi kommer jo heroppefra. Vi er bare på den vej her. Vi går lidt deroppe. Skinner bare op. Bare ring. Her er I godt. Kom her. Nej. Fuck det. Hvor mener du, ja? 4-5. Hvem skal jeg klippe? Skal du klippe? Ikke hvis I ikke skal lave noget, så jeg skal bare klip, mand. Jo, bare klip, hvis du har lyst. Så sidder bare og venter, der er masser af plads. Jeg kan sagtens få trimme skæg også ind her. Hop ind og klip, mand. Vi kan ikke waxe næsen. Nej, det er fint. Fuck, det finder bare en anden gang. Skal du have rense ører? Du dropper. Ej, jo, men jeg er godt kom. Skal du også det? Han skal. Ja. Så tager jeg også på ører. Kom nu, jamen jeg er dig. Dig. Du kan bare sige, i kanten ind her, så bare lige lidt med saks i længden, altså der ikke er sådan nogle stritter og sådan noget. Ja. Bare lige sige undskyld på forhånd, hvis det er ulækkert. Det her, det skal bare være lige hernede. Ja, bare så det lige følger rundt der. Så jeg nå, der er jo sådan, at jeg var kagt det, der er noget om, jeg var. Og Pandy, han bliver klippet derovre. Kan jeg komme og holde dig nakken? Det er flot hat. Skal du også have lavet... Skal du klippe røvhår, måske? Der renser man lige for hårene rundt omkring. Den her er det ikke så godt. Kilder det? Mærkelig følelse. Chắc cái tờ tỉ tỉa cho nó đỡ, cho nó bằng lại thôi. Gọn lại đều lại thôi, chứ không có cắt nhiều. Này Phi. À thì mình phấn đề mới. Ở đây còn... Phi. Mình nói với chị Phi. Ở đây nó là yếu ở đây là clip. À, så skal jeg også vaske hår derovre. Der er en sød pige derovre, der vasker hår derovre. Når I er færdig. Nej, det er kun Pandy, der skal. I bliver ikke klippet. Hun er sgu sød, Pandy. Ja. Så er du hende. Ja, jeg kan se hende. Jeg er optaget. Nej. Det er bare sådan, det lige tager, hvis der er nogle stritter eller sådan noget. Det er date høj. Gap mange gange. Det kan dog ikke nivå, at det er for meget, det der. Ja, det er rigtigt. Ja, præcis. Mấy cái cho nó mấy cái sợi ở ngoài đó để nhiều quá. Ew. Ta li only flat ở đâu mà. Det går ind, det går. Det er sådan en trykker ind på. Han er meget forsigtig. Det er meget forsigtig. Det er fint. Ja, det er fint. Jeg har gang til øveren. Jeg gør det. Jeg kan den nede mod gang til. Tak til noget. Godt. Gav til noget thang. Når du gør det, plejer at gøre det selv. Nej, jeg har forsøgt til dig. Ja, ja. Det er ikke med kniv. Det er egentlig rart, når du prøver. Han tager det også med kniv, ved. Det bliver helt skarpt. Han har det ikke så godt, Hans. Fem er mærkeligt. Det klør ned i halsen, når han skraber det. Ja. Kilder eller går det ondt? Det er det, man ikke kan få på det. Kom op, børn, igen. Her har vi priserne. Haircut, shampoo, face massage, dry wax, ja. 140. Det koster 12 kroner at blive trimmet. Det koster 12 kroner. Skægtrimmet. Det er for åndssvagt. Det koster 125 kroner i Danmark. Ja. Vask hår og så ansigtsmassage. Det koster 20 kroner. Det er fint nok. Det er
i gang med ørerne nu, eller hvad? Ja, han tager ørerne nu. Så kan jeg høre endnu bedre, hvad Kenny han siger bagefter. Det er ikke gennemtænkt, det her. Så kan jeg sidde i Så skal jeg... ansigtet lidt, Thomas. Mm. Jeg kigger ikke meget på de der lange nåle, han er med at gøre der. Nej, nu skal vi se, om Daniel har også den samme ansigtsudtryk. Ja. Jeg kan høre, når han krasser derinde. Ja. Han har det helt okay, Daniel. Ikke ligesom herovre. Hvad sker der der, hva'? Du ser med sådan en lang sort klat med her, Er der meget? Er nok tør. Her var det helt gul, sådan lidt vottel. Her var det sådan helt tør. Nej, det er fordi jeg spænder sådan i kroppen. Ja, det er rigtigt. Men... spænder helt vildt. Det er ligesom at tage tandlægen, så er også bare sidde stille og spænder. Det er færdigt herovre, tror jeg. Han er ved at kilde dig. Sådan bød og kust. Det er rigtigt, han siger, at det kilder ned i halsen. Når man får engang så meget, så spænder han igen nu. Det er et fint sted at blive klippet. Meget bedre end navn. 2016 jeg blev klippet, ikke? Og det var bare lort. Det kunne ikke finde ud af det. Er du færdig? Skal du vaske hår? Ja, det kan jeg godt. Du skal ikke skægge eller noget? Er du færdig? Så vender du bare til massage. Ser det godt ud? Ja, det er skarpt. Ja, det er som du ved at gøre. Fint at få renseret os. Ja. Prøv at tage noget der. Du er her. Nyd det. Det var det bedste, jeg har oplevet ja, i mit liv. Det er bedre end sex. Det var nice. Jeg er helt flad lige nu, mand. Jeg er helt død. Prøv at tænke på massage. Ja. Det skal det var bare lige hovedet, det der. Ja. Skal den anden hoved også lige have en? 170 for dig. For det hele. Hej, jeg er med højtøj. 120 for dig. Der var lige 50 kroner. 60 kroner med tip. Hvad gav du ham? Ser godt ud. Jeg skulle bare ikke have forlagt lige. Ja. Hvordan ser det ud? Det var sgu en god idé, jeg fik. Det var. Det lyder bedre. Det var dyr, ikke? Ja. Det er cirka... Ja, ikke? Det er dyrt. Og han sidder bare helt... Nu er jeg bare helt gennem væk ind i massagestolen. Ja. Han trukker. Og nu begynder du bare at klemme mig. Fødderne og det hele. Bare helt. Du skal ikke klaus stå forbi, hva'? Du hænger helt fast nu. Hvor er det stinker her? Er det klamt? Ja.